Hvor bliver det mentale? Hvor lang tid kan det være, det der lykke? Ah, vi. Det går meget fint. Bare det fint. Hvad gør I, når I kan nok? Meget TikTok. Hvem bruger mest på min telefon? Edgy og mig. Ligger også lidt af det. Nej, ikke lige så meget. Ikke lige så stor grad. De tager prisen. Altså, en ting er at få de nye spillere integreret i truppen. Det synes jeg, de har været meget gode til selv. Jeg har egentlig bare glidt ret ind i gruppen fra starten. Det har egentlig været veldig let for dem at komme ind i gruppen. Og det føles ud som, de har været der ganske længe. Ja, præcis. Det er ikke generet drenge, så det har været fint at få dem ind. Også nogle mere varierede type spillere. Holderen internt i holdet, synes jeg også er blevet arbejdet på. Nu står I jo der og ligner to, der er rigtig gode venner, men jeg ved, I har en kæmpe FIFA-rivalisering. Hvem er bedst? Altså, statistikken siger noget andet. Det er ikke noget spørgsmål, ikke? Jeg præsterer altså, bedre. Nej, det er ikke noget spørgsmål. Flere timer på det, men nej. Den må vi få settlet en gang for alle på mekanikere. Ja, jo, det skal få på kamera. Jeg er mod den. Statistikken viser, at det er mig, der er bedst. Nej, det er ikke mig. Så er det.